Anna, du har lige vundet æggekoppen her for kategori 2. Ja. Kan du ikke lige fortælle lidt om, hvordan det er? Det er meget stort. Altså, jeg havde en virkelig fed tur i min kyre, og det var en dejlig måde at slutte af på vores sidste stævne sammen. Ja, det er noget med, at det er sidste stævne. Ja. Hvorfor er det det der? Det er fordi, altså jeg er 15 år, og jeg har stadig ponyer tilbage. Men vi har valgt, at han skal sælges her slutningen af året. Så det bliver lidt sørgeligt, men heldigvis har jeg et år til på min anden pony, så det er dejligt. Og hvordan er det at ride her på Blue Horse i de her rammer? Det er meget stort. Det er virkelig stort. Det er meget flot. Ja.